Ja, nu til en anden historie. For 150 mænd har i weekenden slået lejr i Tranekær på Langeland. Her er fællesskabet ikke bundet op på øl, sport og mandehørm. I stedet er der gjort plads til et andet ideal. Et ideal med rum til fordybelse og nærvær og en åben snak om, hvordan man egentlig går og har det. Jamen det er jo, jeg bliver nærmest rørt. Ja, følelser har der været mange af til weekendens manderetreat Mand 21. Meget helende, transformerende, intenst, lærerigt, smukt, rørende. For lige her mellem trækronerne ved Sukkerfabrikken i Tranekær har 150 mænd siden i fredags mødt sig selv og hinanden. Der sker bare noget, når mænd får lov til at være mænd sammen, og får lov til at få lejlighed til at dele glæder og sorger, og hvad der kan være svært. Vi arbejder med vores følelser, som vi, altså mange af os underbevidst går rundt og gemmer på. Og det der med at kunne spejle sig lidt i hinanden, hvor vi måske kan tænke, det er nok bare mig, der går med det her, og som kan være lidt konfliktsky, eller har svært ved at sætte grænser, eller give udtryk og behov for eksempel. Og så opdager vi, når Jesper og Benjamin og Jonas, det er jo noget af det samme. Så er det ikke bare mig. Og det kan der af og til være brug for. Altså en ting er jo at sige, hvordan man har det, men altså noget andet er måske at virkelig kunne mærke efter, hvordan man sådan har det inderst inde. Og det er bare helt enormt svært. Sidste år viste en undersøgelse fra Forum for Mænds Sundhed, at flere end hver fjerde danske mand over 18 år aldrig eller næsten aldrig har nogen at tale fortroligt med. Men på Mand 21-lejren er der både plads til at tale om følelser og øve sig i at træde i karakter og dyrke sin indre mand. En proces, der ofte sætter tydelige spor, når mændene efter 2 dage forlader lejren igen. Et af de steder, hvor vi mærker forskellen tydeligst, er faktisk ofte den feedback, vi får fra mændenes kærester og koner derhjemme. Og der er mange, der siger, at de har fået en ny mand hjem. Og at vi hører også folk, der siger, at det har reddet deres parforhold. Hvorfor skal man tage til Langeland for at kunne sætte ord på ens følelser? Kan du ikke bare gøre det i hverdagen? Men det er svært at få tilgang til sådan derhjemme, eller hvad man siger, fordi der bliver skabt rammer, som handler om alle mulige andre ting. Om fodbold eller golf, eller hvad end man dyrker. Og så kan lejrens kvindepause faktisk også være en fordel. Der er ikke nogen, der tænker, hold da op, der er måske en potentiel kæreste, eller nej, hun ser sød og dejlig ud, nu vil jeg godt tale, hvordan sidder håret nu, er jeg nu pæn nok, og så videre. På den måde er der ikke noget, der distraherer. Derfor tager Emil og Sten også flere ting med sig fra Langeland. At mænd ikke er mine fjender eller mine konkurrenter. De er brødre og fædre, som jeg kan række ud efter. Og jeg får lyst til, har jeg faktisk aftalt med nogen, at etablere en mandegruppe, når jeg kommer hjem. Mere af det her. Det er klart inspireret. Ja, allerede nu kan du, hvis du altså er mand, købe billet til næste års mandelejr, der efter planen igen finder sted på Sukkerfabrikken i Tranekær.